Og her har vi ministerens krømpeplast. Hun har også lavet en vision. Hun siger, at Danmark er mulighedernes land, og børnene er vores fremtid. Det er rigtig dejligt, at ministeren kom forbi og besøgte vores stand. Og hvad er det for en minister? Det er Karen Ellemann, som er social- og indenrigsminister, og som er jo den, der er med til at bevilge penge til, at vi kan køre projektnetværket, som vi håber kan flokke videre.